Hver dag er en fest. Livet er, som cirkus, fantastico. Artisterne og dyrene, de nu skal se, viser det tydeligt. Glæde, skønhed, sjov, spænding, styrke, elegance, variation, kraft, drama, komik. Fantastico er målet, der er nået. At skabe den største circensiske begivenhed for blot én sæson. Og lige så unikt. Ingen numre, der tidligere har optrådt i Danmark. Alle artister og dyr er her for allerførste gang. Discipliner, der aldrig har været set her før. De fleste af numrene er helt ny art, og de øvrige i ganske nye variationer. Et flydende forløb og afveksling. Mellem numrene underholder ikke alene repriseklovner, men også en tryllekunstner, hvad heller ikke er set før. Og så en kompetent og ordknap spredstandmeister. Og udenom cirkus, det fantastiske lejeland. Sammen med de godt 2.000 tilskuere oplever de nu en festforestilling uden ophold, faktisk premieren. En oplevelse, der som livet er fantastico. Velkommen i Cirkus Fantastico. Her skal de ikke lede dem tilbage for at glemme hverdagens bekymringer. Her skal de opleve, at hverdag er en fest. Livet er fantastico. Thank you.
herhjemme, så skulle de tage ham igen i morgen, og så vil vi bede dem om at tage deres kat med, for den kan lære noget her i cirkus. Nu skal de se katteløjer!
rygning er ikke tilladt i cirkus. Ikke, man må ikke ryge, siger brandmester. Det må de stukke. Thank you.
den årtusinde gamle leg ved det kinesiske hof. Legen med djævlen. Diabolo! Thank you.
er egentlig det stærke køn, og hvem er det svage? Det kan I selv bedømme her og nu. Thank you.
Fantastiske lejeland. Nu vil vi gerne invitere dem her indenfor i dyrenes lejestue. Først skal vi hilse på elefanten Tjerni.
Reports are coming in from all over the empire, from all over the world. The government has not yet
been tracked around the Earth by radar, traveling at a rate of 4,000 miles an hour. This is not another flying saucer scare. I har sikkert set artister, der ligger på ryggen og sonderer med hinanden med fødderne. De har sikkert også set artister hoppe i en trampolin. Måske har de også set artister slå salto på den russiske bar. Her får de det hele og mere til i en løsstuppen venetiansk karnevals stemning. Thank you.
viser herlige hundekunstnere. Thank you.
væsentligt, mine damer og herrer, at der er trolde i Marcellesborgskovene. Det er der, og vi har fået en af dem på besøg her hos os i dag. Thank you.
han har set på skovene. Dem, når de nu ser, at vi begynder med at bygge en bokseræg her i Cirkus Fantastico. Men det er rigtigt, vi skal have boksning på programmet. Og det kræver en masse sikkerhed, for at bokse er jo en farlig sport. Vi har to bokser. Den ene er den russiske stormester, Misha, og så har vi den rødhårede bokser Brian, som kommer i det røde ringhjørne. Nu var det kun nogle sekunder, så er de sidste sikkerhedsreb spændt fast. Men først skal han lige undersøges. Det er kendt sag, at han plejer at putte vodka i handskerne. Og her, OL-sensationen, Brian, i venstre og det røde ringhjørne. Men Brian, så snyder du ikke i dag. Vis dommeren dine handsker. Vi vil vide, at du ikke har en hestesko i dem. I dag slutter du ikke. Okay, over i de ringhjørne. Hils på din modstander. Starter kampen. Det bliver jo spændende at se, om Brian klarer sig så flot, som han plejer. Det er lidt farligt for den russiske stormester. Han er i skarp træning. Så, hov, Brian! Ikke begynd at kigge boksning. Det gør vi ikke her i byen. Jeg skal løbe for at se, hvordan de flyver i luften der. Flyver godt, Brian! Den russiske stormester var allerede nede og tage tælling. Der bliver rigtig god tætten. Det er super. Altså, du må holde op med det der træboksning. Det er ikke sikkert. Ja, ja. Jeg tror, at den russiske stormester fører på point. Bare brint dig. Altså. På et tidspunkt bliver du smidt ud. Så. Det er jo ikke ride. Hold op med jer. Det er jo ikke rideskolen, det her. Jeg tror, at Brian er det er for meget op på mærkerne. Nej. Ja, det er jo noget, jeg står i luften. Det plejer du at gøre. Jeg tror, Brian er gået lidt i bruser. Ja, nu er der nogle små, der skal leve igen. Du må ikke brække hans ben.
Hvad er det, der laver du? Altså, det er ikke særlig boksning. Han er hård i dag, Brian. Ja, den russiske smormester var jeg egentlig med. Værsgo. Der er ikke stå under pizzastedet. Hvad er det for noget? Det er mærkeligt, at dommeren ikke ser det. Jeg er ikke overbevist om, at vi kan sige, at vinderen denne kamp blev Brian. Du skal gå over i det røde grinhjørne. Og der er pause her. Brian, hold op med at tæmme dommeren. Han har ikke gjort dig noget. Hvad siger du? Har han stået din pro? Ja, det er selvfølgelig også frækt. Det vil jeg godt se. Brian, nu stopper du. Over i grinhjørne, når du får det røde kort. Brian, du er ikke for rundt i dag. Den russiske stormester var ved at løbe sin vej. Og nu løber dommeren. Jeg tror, vi er klar til næste omgang. Og Brian lægger snart ud. Han ser sin modstander dybt. Ikke stå i nakken. Brian, det er forbudt at stå i nakken. Jeg overbevist nok, at Brian fører stort på ting. Hvad er nu det? Brian, det er ikke kast det her, det er ikke brydning. Brian, det er boksning. Du må holde op med det der. Jeg skal nå for, at der er øvrigt siver i luften her. Og nu har I været en anden. Og nu tror jeg, at jeg starter den russiske stormesten. Han er færdig. OL-sensationen, Brian! Ja, og så er det også til alle. Kunne man for første gang se en nazist køre på et hjul. Nu skal vi møde en stor familie, der alle kan køre på et hjul.
Thank you.
Thank you.
Circus Fantastico. Og husk, hver dag er et fest. Mine damer og herrer, hverdagen er en fest. Livet er fantastisk. Aarhus har bevist det i dag. Kurt Sørensen og jeg og alle vores fantastiske teknikere, musikere og artister er blevet modtaget af Smilets By og det herligste solskin. Og når vi nu siger dem tak, så håber vi alle, at vi også har givet dem et solskin i deres hjerte. Af den positive forhåndsinteresse, den sunde skepsis og deres bifald, ser vi, at ideen er rigtig. Men det har kun kunnet lade sig gøre, fordi vi har modtaget en fantastisk hjælp, både herhjemme fra Danmark og fra udlandet. Vi vil gerne sige tak til direktøren for den lettiske nationalcirkus Riga Cirks, Gunnar Katkiewicz. Og ikke mindst hans fortræffelige sekretær, Lulissa. Hverdagen er en fest.